Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en, hvad nu det hedder? Ja, bare hvor vi propper alt muligt ind. Jeg har to af dem her, og jeg undrer nok hvorfor at der er to, men det er fordi jeg har nøje med. Og hvad er det nu vi skal lave i dag? Vi skal lave Chubby Bunny. Chubby Bunny med æbler, ikke skumfiduser. Det har nej, ikke skumfiduser. Ja. Ja, lad os bare se at komme i gang. Ja, godt. Skal jeg bare sige det, så tager vi så vi skiftes? Ja, godt. Så sig det. Chubby Bunny. Jeg skulle ikke meget hellere sige æble nu, det er jo sådan en æblestykker her. Så sig bare Æble. æble. Godt, sig det. Æble. Sig det. Æble. Sig det. Æble. Sig det. Jeg kommer til at brække mig nok. Okay. Der kan plads til det i munden. Lige Kan vi sig. se. Sig det. Æble. Sig det. Æble. Sig det. Æble. Hvordan kan du det? Sig det. Æble. Sig. Arbejde det først her i munden. Sig. Sig det. Æble. Sig mig, der er plads til det derinde. Sig det. Æble. Det lyder mere som rækgrød. Ej, jeg lige var brække mig der. Ej, jeg skal se, hvor mange jeg tæller. 1, 2, 3, sammen. Seks stykker kunne Camilla ind i munden. 6! Og så kommer det ikke. Smagte det godt, eller smagte det af bræk? Det smager godt. Okay. Okay. Ja, det smager mere æble. Nej, ikke helt. Ikke. Her. Se, der er lidt det der spyt der. Ja. Nu skal vi se, hvor mange du kan have i munden. Okay. Kom nu. Først så tager vi den her. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg tælte ikke. Nu kan jeg ikke huske det. Prøv igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, nu skal jeg se, om jeg kan få alle dem. Okay? 1. 2. 3. Prøv ud. Nu var de ved at brække sig. Hvad er det nu? Så ikke så meget det her. Og jeg siger bare lige, vi er hjemme hos Naja. Jeg rører ikke nogen af dem der. Helt tjasket til. Okay, nu tror jeg bare, vi spiser dem.
Ikke min. Jeg spiser min. Nej, ja, der er... Det føles som... Det føles som... Altså, du ved godt, det der slim. Ja, Så har jeg ikke lyst til at spise min. Så kan I lige hygge jer med hende her. Der er simpelthen nogle af de her æbler, der er sådan lidt... Øjeblik. Nej, hvad der sker. Der kunne simpelthen flyde spyt af hendes tallerken. Det er også meget vigtigt at se. Det gør du bare. Nå, men jeg tror, det er med den her. Nu er videoen slut. Ja. Det tænkte I nok, vi vil se mere af det her. Ja, men det skal jeg nok også gøre. Vi laver selvfølgelig en video mere. Ikke i dag. Måske så gør vi i dag. Husk at like, abonnere og skriv i kommentarer, hvad næste video skal være. Det der med, at hun lavede til, hun stjal nogle ting, og så det var bare lige en ting, vi gerne bare lige vil lave, fordi at vi synes, det var så sjovt, og det var Najas idé, fordi at, det har hun bare rigtig lyst til, så vi ses bare, og hvis I godt kunne lide, at vi lavede sådan en lille video med, hvor hun lavede lidt sådan sned og sådan, ja, så skal I bare lige like og abonnere, og så vi ses i næste video.